Jeg vil nu vise dig lidt rundt i den nye Kirbo-app. Jeg har nu fået printet mine prismærker i butikken, og derfor er min vare klikket af med er i butikken. Hvis jeg får brug for at bestille et nyt label til min vare, kan jeg her bare bestille et nyt, og det ligger klar til print. Har jeg brug for at redigere i min label, kan jeg sagtens gøre det. Jeg kan redigere i både beskrivelsen og prisen. Hvis jeg gør det, så bliver jeg mødt af en besked nede i bunden, der fortæller mig, at ændringen først træder i kraft, når jeg har været ved kassen og får printet mit mærke. Jeg trykker nu opdater vare ned i bunden, og når jeg så går ud og finder min vare igen, så kan jeg se, at der nu ligger 2 prismærker. Der ligger den aktive, men som stadig har den gamle pris, og så ligger den nye mærke med den nye pris, og står som ikke printet. I det jeg får printet min nye prismærke ved kassen, så vil det nye prismærke selvfølgelig være aktivt. På samme måde kan du gå ind og flytte din vare til en anden stand, og der vil automatisk blive bestilt et nyt prismærke, som tilhører den nye stand. Hvis jeg skal have en ting med hjem fra min stand, er det vigtigt, at jeg går ind i appen og finder varen og markerer den som er ikke i butikken. Det betyder, at den heller ikke ligger på vores showroom, så der hele tiden er overensstemmelse med, hvad der er på showroomet og hvad der rent faktisk er i butikken. Du kan også vælge at slette en vare inden fra appen, hvilket gør, at din vare den ender i vores papirkurv. Oppe i hjørnet kan du vælge en menu, hvor du får forskellige valgmuligheder. Her kan du blandt andet sortere i dine ting, du kan søge på det, du kan vælge hvilken stand du gerne vil se dine varer fra, og nede i bunden der finder du din papirkurv. Her kan du altså se alle de varer, der er blevet slettet, eller alle varer fra gamle stande, som enten er solgt eller ikke er aktive mere. Hvis jeg gerne vil gendanne en vare fra min papirkurv, kan jeg trykke på gendan, og så hopper den nu ind i min aktive vare, og jeg kan gå ind og bestille et nyt prismærke til det, så jeg kan få varen på standen igen. Hvis jeg gerne vil tilføje en handling til flere af mine varer, kan jeg bruge det lille tjektegn heroppe, hvorefter jeg kan vælge de varer, jeg gerne vil ændre på. Det kan for eksempel være, at jeg gerne vil flytte nogle varer til en anden stand, hvorefter jeg kan gå ind og vælge den stand, de skal over på, og helt automatisk bliver der nu bestilt nye prismærker til de varer. Har du flere spørgsmål, er du altid velkommen til at kontakte os i butikken.